Hej, jeg hedder Claus. I dag skal vi tale om det gode kompromis. At gå på kompromis er vanskeligt. Man møder modstand, og man får ikke det, man vil have. Men hos CD Coaching har vi udviklet nogle teknikker, nogle metoder til at opnå det, vi kalder det gode kompromis. Når man skal opnå det gode kompromis, så er det første, man skal, det er at lytte. Man skal vise forståelse. På den måde laver man sine modstandere til en medstander. Når man har fået afløst konfrontation med nonfrontation, så er det, at man kan gå ind og tage styring på processen og få sin egen idé igennem. Lad mig vise et lille eksempel. Det er rigtig godt, det forslag, du har lavet. Super arbejde. Det er jo fuldstændig køreklart, vi kan implementere med det samme. Jeg har måske en enkelt ting, jeg godt lige vil justere. Jeg kunne forestille mig, at vi tog dit oplæg og lagde det lidt til side, og så tog vi mit oplæg ind, og så fik du den her i stereo med lysshow.